Så er det tid, I skal til at forstå, for vi skal have en lille støttesang til Aarhus Lærerseminarium. Vi sad og så på verden, du har hele livet dit. Hvor var det gamle fællesskab? For skolen er konstant en form for krydsfil. Hvordan skal den hun finde hjem? Ramt af mediestorm, skandale, tager for starter et sted i dag. Linjen er der en vej, skrøben lige på den vand. Så let ramt af det splittet verden. Vi vil have en større sammenhæng, som ikke bare er i flæng. Vi vil have en sammenhæng. Vi vil have en større sammenhæng. Vi vil have en sammenhæng. Vi vil have en større sammenhæng. Stribsad og stræbte efter en hjælp, der kunne give lige år den større sammenhæng. Og hjælpen fik han fra nogen, der vidste en hel del. Formålsparagrafen må fornyes. Ramt af mediestorm, skandale, tager for starter et sted i dag. Viljen er der en vej, skrøben lige på den vand. Så let ramt af det splittede verden. Vi vil have en større sammenhæng, som ikke bare åbner. Stop her på rektorstolen. Nu skal vi i gang. Viser jer i skolen. Lærerne vil fra. Og vi var blevet ramt af mediestorm, skandale, tog sin form. Startede et sted den dag. Viljen var der en vej. Skrøben lige på den vand. Så let ramt af det splittede verden. Men vi fik et større sammenhæng, som ikke bare var ord i flæng. Ramt af mediestorm, skandale, tog sin form. Startede et sted den dag. Viljen var der en vej. Skrøben lige på den vand. Så let ramt af det splittede verden. Men vi fik et større sammenhæng, som ikke bare var ord i flæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng. Ja, vi fik en sammenhæng. Vi fik en større sammenhæng.